Vincent Feigenbuch. Nummer 26 på Bob's Rick, såkaldt uafhængig rekordliste. Vincent, Mauricio, you know the rule. You must respect the rule. I want a clean fight. Good luck. Buenas tardes. Men under alle omstændigheder en ganske interessant kamp, selvom man kan undre sig over, at Feigenbuch i en alder af 19 år og den dobbelt så gamle peruvianer har fået stemtet det her som en VM-kamp. Men jeg kan love for, at Feigenbuch under normale omstændigheder er en oplevelse. Bare 19 år gammel med en formentlig meget stor karriere foran sig. Og lad os så slå fast, at foruden VBA's interimtitel, så gælder det også den ledige titel, VM-titel hos Global Boxing Union i supermellemvægt. En titel, som ingen tager specielt alvorligt, men Global Boxing Union er jo et tyskbaseret forbund, som i øvrigt har hjemsted i Karlsruhe, hvor Feigenbuch i øvrigt kommer fra. ...19 år mod 38-årige Reynoso. Inka-kongen kaldet med sine indianske rødder. Har været professionel siden 2005, Reynoso. Har tidligere bokset i øvrigt i Tyskland, Reynoso. Det gjorde han i 2012 i september. Han var også i Vestfalen, hvor han var op mod hviderusseren Ustatimir Karkevich og vandt på point. Altså peruvianeren vandt. Hans eneste nederlag, det foregik i Kingston på Jamaica, også i 2012 mod Jimmy Barbosa, hvor han kæmpede om VBA's såkaldt Fede Latin supermellemvægtstitel. Og det betyder den latinamerikanske titel. Det er jo ikke titler, der mangler i verdensboksning i øjeblikket. Og han også har tidligere haft en anden lidt spøjs titel, nemlig VBA's Fedebold supermellemvægtstitel. Og det er en titel baseret i de bolivianske rødder. Ja, det er godt kommet ind her. Rart at se en peruviansk mand, der kommer ind og tager kampen. Men han er åben, peruvianeren, i de spraglede bukser. Feigenbuch stadig en anelse stiv og låst i sit benarbejde. Det skal forbedres, men med et stort, stort slagrepertoire har han. Forsøger at komme ind med både højre hus og højre uppercut, peruvianeren. Ah, det er godt lavet, det han kommer ind her, men han er åben som en ladeport, og det holder næppe mod Feigenbuch. God første omgang, faktisk. Fantastisk flot hal, den her Gary Weber hal i Vestfalen i Halle. Den gamle DDR-by i Halle. Hans Peter Brenner til højre. Feigenbuch træner. De har trænet i Slovenien, i bjergene i Slovenien. For at komme lidt væk fra den hedebølge, der er herrede i Tyskland, og som har præget mange af de tyske boksere op til det her stævne. De har måttet træne om natten, tidlig morgentimer og sådan noget, for at undgå de ekstreme varme temperaturer, der har været i store dele af Tyskland. Quattrone, kamplederen, sætter anden omgang i gang. Og lidt dansk islet, altså, i og med, at
vores gamle europamester og verdensmester i de små forbund, også Jesper D. Jensen, har ansvaret for det hele som supervisor. Kommer godt ind med den højre hånd, peruvianeren. Syn for sagen på, hvor åben han er. Der var masser af plads til den højre fra Feigenbutz. Jeg skal love for, at han tager kampen. Manden fra Peru her. Har lige taget en tælling, og så går han i offensiven straks efter. Ja, prøv at se der. Han er fuldstændig åben. Fuldstændig. Og igen bliver ramt af højre ud fra Feigenbutz. Sejler rundt i ringen og går til tælling igen her. Havde ingen knæ nede, og der skal tælles over. Ja. Er ved med at holde ham. Ej, det er synd, at peruvianerne er så voldsomt åben, fordi det går altså ikke noget mand, der er så hårdslående som de 19-årige tyske supermellemvægter. I offensiven, der er Ren også fremragende. Og Feigenbutz skal altså passe på, at han ikke bliver fanget af den udmærkede højre, som Ren også fyrer af. Godt dybt slag, men prøv at se. Når peruvianeren går ind, så glemmer han alt om at passe på sig selv. Der er masser af muligheder til Feigenbutz. Sådan der. Og igen, og igen. Sejler. Og der er slet ikke paraderne hænger nede ved bæltestedet. Hvad er det for noget? Men også Feigenbutz er blevet ramt. Absolut en underholdende affære. Men det er så tidligt. Åh, det højre ud går rent ind. Åh, sikke en omgang. Jeg skal love for, at vi har fået en kamp her i VBA-regi og GBU-regi. GBU, det forbund, der lille bitte forbund, der på et tidspunkt primært vil tage sig af kvindeboksing. Højre hånden rent ind. Jeg tror ikke, at man også har trænet meget defensivt hjemme i Lima. Og det er to boksere, der begge vil fremad. Altså to såkaldte VM-titler på spil. En interim-titel hos VBA. VBA, der også har en ordinær verdensmester og en super verdensmester. Men her gælder det interim-titlen og så den inferiøre GBU-titel. Ah, der var dybt den venstre, men okay. Feigenbutz, der har landet flest, det er vi ikke i tvivl om. Og så får vi endnu en tælling her, kropslag. Anden gang, der bliver talt over Renoso. Jeg vil gerne fortsætte.
kaster han højre ind, og så bliver han ramt af højre hook fra Feigenbusch. Tredje gang, der bliver taget over ham. Og det bliver stoppet her med Feigenbusch. Tager interimtypen. Vi så lige et glimt af Kalle Sauerland, der kom ind jublende. Der var mildt sagt ikke meget forsvar i Mauricio Reynoso's boxing. Og en VM-titel til Vincent Feigenbusch, der dermed bliver den hidtil yngste tysker, der tager et verdensmesterskab. Bare. Og her får vi så afgørelsen. Prøv at se, han angriber peruaneren, men glemmer fuldstændig at forsvare sig. Går direkte ind i den. Som jeg vil sige indledningsvis, fuldstændig åben som en ladeport. Der var alt den plads, som Feigenbusch ikke burde have haft. Og hvad venter der så for Vincent Feigenbusch, hvis karriere her med er på raketfart fremad, opad? Det, jeg tror,